Hej YouTube og velkommen til denne her nye video. Yay! Jeg synes bare det var 100 år siden jeg lavede en YouTube video. Sådan det gør det, men ja. Så jeg vil gerne lave en parodi af mine venner og det der er sket her i skoledag. Goddag elever! Goddag! I dag vil jeg simpelthen lære, hvordan man laver bordskåler. Hvor er det rigtigt? I dag vil jeg gerne lære, hvordan man laver en bordskåler. Det bliver rigtig fedt. Siger du? Hvordan man så laver den her fantastiske ting, det er, at man skal bruge et bord, som I kan se der i baggrunden, og så bruge for en skål, og der giver et bordskåler. Hej YouTube, og velkommen til en video af Philip Hurtig Gamer. Ja. I dag vil jeg gerne lave en video som endnu en dag i Philips liv. En video er rigtig sjov, synes jeg, tror jeg. Når jeg filmer så at jeg skal til skole og komme ud kl. 2. Så når jeg kommer ud, så filmer jeg. Okay? Så ja, vi ses. Jeg børster tænder. Husk tænderne. Så er jeg med en skole af YouTube, og i dag vil jeg vise jer, hvordan man laver min kakao special. Så yes, så lad os lige gå der. Det bliver ret fedt med min kakao. Ja. Min kakao special. Min kakao special. Min kakao special. Kakao special. Så jeg tror, skal måske lige finde ingredienser. Så ja, det man skal bruge er sådan her, som jeg ikke ved, hvad hedder. Philip. Og så skal man bruge noget mælk. Vi skal lige åbne den. Sådan lidt fint. Så bare lige hælde koppen her helt op til kanten, så det bliver lækkert. Så får lidt sukker. Tager bare lidt plus. Det kan blive lidt glimmer. Så tager man lidt cola. Det bliver vist lidt brunet lidt. Så tager man lidt citron. Og så skal man have lidt salt også. Nescafé. Bare for at se det, så kan I se, at der er Nescafé i. Jeg kan se det sorte der. Yes. Og så skal man få sådan en ting, som jeg åbenbart også ikke har hørt. Som er rundt. Og så er det bare med at få den testet.
gameplays til. Hej YouTube. Velkommen til den her Pack Power nummer 753. I dag skal vi åbne endnu en pakke. Og selvfølgelig håber jeg på, at vi kan få en god spiller. Kan du få med? Så 2 sekunder. Vi skal lige være klar, ikke? Okay. Jeg håber, at vi kan få en rigtig god spiller. Så Gud, please, giv mig en god spiller. Den bliver det, Her er endnu en parodi af Gameplays TA, som jeg tænkte, at jeg må have den parodi. Her kommer den. Lille Banilli Sabi tror, at hun er sej. Lille Banilli Sabi tror, at hun er sej. Lille Banilli Billy Sabi tror, at hun er sej. Men det er hun ikke. Nej, det er hun ikke. Nej, det er hun ikke. Don't drop that dirk. Hey, don't drop that dirk. Don't drop that dirk. Hey, don't drop that dirk. Don't drop that dirk. Hey, don't drop that dirk. Don't get the dagger. Hvad sagde du? Kura. Okay, wow, okay. Holy crap. Det der er alt for. Det kan ikke gøre bedre. Sorry. Hej YouTube, og velkommen til endnu en video fra Magnus Linderup. Som sagt, så har jeg min ven Gustav med. I siger, fordi hej. Yes. I dag vil vi gerne tale om RC. Gustav, giv lige rigtig mere RC. Tak skal du have. Det her er vores RC. Det ser meget, meget fint herude. Så kan den gøre ting. Og herude kan den lave. Den kan bare sige brum, brum. Du vil høre, hvor højt den kan sige brum. Sådan, mand. Fin motor. Og så er der. Ej, jeg ønsker jeg ikke. Okay, jeg kan gøre det bedre. Vent. Så. Prøv igen. Hej YouTube, og velkommen til endnu en video fra Magnus, som har skrevet noget. Så ja, i dag vil jeg gerne til RC, og jeg har min ven Gustav på besøg.
Gustav, kom lige ind i døren. Hej, Gustav. Tak. Ja, i dag vil vi gerne tale om RC. Den er... RC her. RC. Hvad står det for? Men ja. Den kan... Den har øjne. Den har en lille mund. Den har en lille bagdel, hvor den kan lave. Tak fordi I gad at så med i den her lille episode. Parodi af mine venner om min dag. Part 1. Så der kommer mange flere. Så glæder jer venner. Så ja. Så ses vi bare. Tak til min lille bamse her, eller som jeg fandt nede i fryseren. Jeg skulle bare lige have varm hund. Ja, så tusind tak, fordi I gad så med. I må meget gerne subscribe og like mig, så håber jeg bliver rigtig glad i hvert fald. Så tusind tak for dem, der så med, og giv et like videoen. I er meget velkommen til at skrive i en kommentar i videoen.